og ég fæ blóðnasir en ég stund Yes, vi er på toppen af Slætterrindur. Huha, jeg kan se, hvor minutter jeg har taget. Direkte op. Ungefær cirka 37 minutter. Øj, og det blæser helt vildt, så jeg tager fat i kameraet nu. Der er rimelig vind heroppe. Meget tåget, som I kan se. Utrolig stejlt nedad. Jeg skal passe på med at gå med kameraet. Fokuserer for meget på det, for det går altså bare direkte ned. Lad os gå de sidste skridt mod toppen. Hvor er det ærgerligt, det er toget. Men jeg håber alligevel, I kan få en fornemmelse af de strabasser, der har været her. Det er altså direkte ned. Der er en gangsti heroppe. Det meste af vejen var der ingen, men her sidst på ruten var der en, som vi har fået fortalt ude ved receptionen. Men den har jeg sgu valgt ikke at følge, fordi at vi mødte nogle andre på vej heroppe af, som fortalte, at de nærmest var blevet fanget heroppe i togen. Og det spiller virkelig pus, den tog, fordi at man har ingen mulighed for at navigere rundt omkring sig. Der kan I simpelthen se ned i bunden. Man kan vel ikke engang se det på togen, men jeg vil skyde på, at der er. Hvis jeg kaster en sten her, så er der 500 meter direkte ned. 300-400 meter i hvert fald. Så højeste punkt her, det var alt for nu. I aften står du på nationalret og færøsk mad. Det glæder vi os til. Ha' det godt. Så har vi målstregen. Høj, det var en lang tur op fra den gamle. Og vi følger ham på hans sidste meter. Op af Klargur. Hey, ja, Jan! Hey, ja, Jan! Stejl helt dernede i bunden, kan man se, hvor vi startede. Udsigten heroppe, hvor den er ret voldsom. Ret så voldsom. Stærkt gået, gamle. Sådan. Fandme en rigtig viking. Flot gået. Lige hen og klapper ham på skulderen. 60 år og på toppen af Klargur. Næsten i hvert fald. Sidst ligger derhen, men nu er højdemeteren stort set overstået. Enorme mængder vand, enorme mængder fjelde, enorme mængder natur, enorme mængder højde. Det var det. Klaksvik, så venter gåturen hjemme af. Klokken er lidt over 9 nu, så
Det bliver nok en times vandring hjem igen.